Skal vi nu til at beskytte os mod de skide amerikanere der? Vi har ikke engang stoppet de skide rosser der. Hvis I vil lege sandwich, så må vi vel bestemme over smagen indholdet. Eller hvad er det? Vi skal jo beskytte Danmark mod de skide amerikanere der. Det skal ikke tro, de er noget. Kom, lad os træne vores færdigheder. Vi er ikke vikinger for sjov. Ej, vent lidt. Cut det væk for fanden. Vi bader i blod og tørrer os med sælskind, når det gælder. Så fis I bare hjem igen, skide amerikanere.